Menuen Sæt luft og piller giver dig den unikke mulighed at kunne justere forbrændingen på ovnen. Du har mulighed for at fjerne nogle af pillerne i brandskålen. Du har også mulighed for at tilføre flere piller. Flyt aldrig mere end et trin ad gangen. Du har også mulighed for at justere den mængde luft, der skal bruges til forbrændingen. Du kan tilføre mere luft, hvis pillerne bygger sig op i brandskålen og giver sorte og mørke flammer. Hvis der er for mange gnister i forbrændingen, har du mulighed for at reducere den mængde luft, der er til forbrændingen. Juster aldrig mere end et trin ad gangen. Når du har foretaget dine ændringer, bekræftes med OK. Vent da 15 minutter, inden du justerer igen. For at forlade brugermenuen, tryk på plus og minus samtidig.